Man kan jo egentlig spørge sig selv, kan mere end 14.000 kunder tage fejl? Vi har mere end 14.000 abonnenter inde i vores online hundetræning. Og hvad er det så, de laver derinde? Ja, de er inde og se, hvordan de selv kan lave en familiehund. Altså en høflig familiehund. Der ligger hundredvis, flere hundrede videoer om, hvordan vi egentlig træner en familiehund. Ligesom ham her, Nilo her. Han er også bare en familiehund. Det er en af mine egen. Det vi træner, det er fra valpe. Gør det rigtigt fra starten af. Der er flere valpe derinde. Hunden holder op med at trække. Den går pænt. Den bliver høflig. Den kan navigere sammen med andre hunde på en høflig måde. Og hvis du også gerne vil være en del af det, så skal du bare tilmelde dig vores online hundetræning. Så vi ses derinde.